Det er kleine booking, dag. Jamen, jeg tror da aldrig nogensinde, hvor jeg har hørt noget lignende, hvor for hunden tør. Det jeg vil spørge dig om, det er... Ja. Nu den sang der. Ja. Var det dig selv, der sang? Ja. Du var ikke bånd? Nej, det var det ikke. Nå, fordi der er altid noget i vejen med at bruge bånd. Nej. Men det ved jeg fra Jente, vi kunstnere har jo sådan en... I min stand har jeg sådan en pensioneret overlærer for Struer. Aha. Som rejser rundt og spiller over glas. Ja, vel, ja. Og... Jamen, du kender da Nancy. Hvad siger du? Nancy Klaugard. Nancy Klaugard? Jamen, alle kender da Nancy Klaugard. Det er da hende, der har indspillet en bånd. Den ligger der nummer 8 på Boys Nærradios top 200. Nå, hvad er det for en? Jamen, det er da der, hvor hun for eksempel har indspillet White Christmas og sherryglas. Nå da. Det er hende. Nå, okay. Nej, det er altså frem til top, ja. Det er. Tænk dig. Sådan en dag. Så kommer Nancy op til Mads og siger hun... Nå, kanalen, hvordan går det? Jo, jeg siger, det går sådan det, jo. Og så hun så, hvordan det går med Mads, så jo. Men det er sådan, du ved, det er bare, sådan en sniksnak, ikke også? Jo. Og så siger hun det. Hun godt tænke sig at synge så. Ja, så er det så for synge der for hunden. Ja. Det så er det. Og hvad så? Så sang hun. Ja. Så må jeg jo sige, som det var, ikke også? Ja. Huha. Nå. Huha. Så er det Nancy, så nu tager du en badedragt over. Og så sætter vi en bånd over. Ja. Og så skal du bare bevæge mund, så det passer bare nogenlunde med musik. Det så det. Stod hun så der og spillede White Christmas i badedragt? Jamen, det er da en kæmpe hit. Hun er da masser at lave. Nå. Jeg har sådan set også plan om, hun skal underholde til Dronning Margrethe og Prins Henriks guldbryllup. Nå, har du nemlig det, så? Ja da. Nå. Vi skal da holde til Boys ved Samshus Wales. Og i deres tilfælde må jeg sige, at det er helt oplagt. Aha. For man må nemlig selv tage vin med. Nå. Okay, Carla, prøv lige at høre her. Nu du alligevel er her, kunne du så ikke lige gøre mig en tjeneste? Jamen, der er da noget af hellere ved. Godt. Det er nemlig fordi, nu skal du høre, Finn og mig, vi har det lille problem, at vi er lidt uenige om slutnummeret. Så var det, jeg tænkte, at hvis nu du som sådan en slags toastmaster i hvert fald kunne lægge op til mig, sige, nu kommer Jette Torp, for jeg er nemlig bange for, at Finn han kunne finde på at komme ind og afbryde mit nummer. Kunne du det? Jamen, der er noget af hellere ved. Skal du gøre det der, eller hvad? Ja, sådan siger jeg bare lige mærke efter, men så er jeg der. Nå! Jamen, jeg tjekker løbende. Nå! Det er de. Var de dog godt, fint. Kunne du det? Hvad for noget? Jo! Godt! Jo, men der er da ikke noget hellere ved. Nej. Nu vi snakker om Finn Nørbegaard, kan du så ikke hilse ham lige fra Karl Ejn af og så sige til han, hvis vi er blevet krukket der? Jo, det skal jeg nok da. Så, for jeg skal nemlig give dig et eksempel. Lad mig bare give dig eksempel. Ja. Tænk dig en gang. Hold lige den her. Tænk dig en gang. Vi havde ham ude i Boys forsamlingshus. Ja, vel. Og ved du, hvad han forlangte? Nej. Mikrofon. Nå. Det må jeg sige. Krukket. Ja, helt enig. Prøv at høre, Karl Ejner. Ingen problem, Torp. Godt. Ja, godt I kunne blive. Lige om lidt, så kommer Jette Torp. En af mine allerstørste kunstnere. Og så mens hun gør sig klar, så kunne musikere måske lige spille noget hops eller noget. Og så bagefter, så kommer ikke bare Jette Torp, men Jette Torp klædt ud som en anden. Spil for hunden, spil!